Så vi skal så noget, så det der kanone. Så lad os lige sprøjte inden det hele magt. Så må jeg lige sprøjte det sidste. Må jeg lige sprøjte det sidste, når vi er færdige med marken. Så den er alligevel pænt stor, den mark her. Så jeg skal lige købe sådan en, der kan sprøjte ukrudt. Weeder, tror jeg, nede. Sprayer. Så lad os købe sådan en. Det skal være sådan noget liquid. Liquid herbicides. Så er der tre. Og save. Så til tjent 0 kroner. Så det er også vinter og alt muligt. Så problemet er, at der er ikke noget som helst at lave. Der er ikke noget at lave om vinteren.
Så vi skal ikke sprøjte ukrudt nu. Skal så. Så den der mark kan man også købe. Men det er bedre, bedre den er sådan firkantet. Når man skal bruge de der AI-worker, den her den her mark er sådan lidt. Nu kan jeg lige lukke, jeg kan ikke finde ud af hvor jeg er henne, men nu må jeg lige se hvor jeg kører henne. Nu må jeg stoppe, jeg kan ikke se hvor jeg er henne. Bare vi er der. Hvad er så nu saver? Nu kan jeg så ikke se noget. Nej, vi er der. Den er ikke så god til AI. Det er bedre, når den er firkantet sådan. Som den der Mark 50 her. Eller 33 her. Og så er der en stor skov. Men altså, så langt når vi ikke, fordi det tager flere hundrede timer. Så den der mark her, den er ikke så god. Så det tager flere hundrede timer bare at tjene lidt penge. Altså nu har jeg gæld af flere hundrede tusinder. Så hvis jeg skulle betale, hvis jeg skulle betale de her 200.000 tilbage, så tager det flere hundrede timer nærmest. Så man køber
noget produktion, jeg ved ikke hvad det går ud på. Man kan købe sådan noget som det her. Et brødfabrik eller 50.000, hvor det koster. Jeg ved ikke, hvad det går ud på. F-lys. Det er jeg altid godt kunne lide, det her spil. Så nu har jeg ikke nogen børn, så nu havde jeg nogle mindre børn, så kunne man sagtens spille en masse børn det her. Lege Farming Simulator. Også multi-user. Så måske ikke bruge den endnu. Så kan vi så save, fordi den presser noget som helst.
krop, der begynder at så canola, tager også flere timer. Så når det her kamera er tør på strøm, så bytter du lige til det andet, og så lader det op, og så lige når det andet, når det er opladt, skal vi prøve det andet map, jeg kan huske. Det der mod map. Så jeg kan ikke styre den, lægger lidt, så jeg kan ikke styre den. Jeg kan ikke huske, hvad jeg trykkede. Jeg har set det der gameplay setting. Jeg kan bare ikke huske, hvordan jeg fik det op. Enter dog i. Jeg kan ikke huske det. P, det er butik og sådan. Der er sådan en gameplay setting. Jeg kan ikke huske, hvad det er. F1, det er ikke det der. F3. F4. Jeg kan ikke finde det. Så help H. Så jeg kan ikke finde det, fordi jeg ved ikke, hvor det er. Hvor man er gør det. Den her mark er ikke specielt stor, så tager jeg så lang tid. Hvis den mark var 4 gange, 6 gange større, så tager det altså flere timer der. Og så når man er færdig, så skal man starte forfra igen. Så godt begynder at så med den anden ende der. Så der er 30.000 tilbage. Så kan det godt være. Godt være, at vi skal komme til at låne flere penge. Så skal jeg også købe der
en ordentlig trailer, den der er ikke så god. Skulle have 250.000. Jeg køber en trailer. Og 22-34. Det ved jeg ikke, prøv at købe den. Jeg ved ikke, hvad man gør. Jeg ved ikke, hvordan man... Sådan, at vi kan jo køre ned og hente nu. De marker der, de er så for små. Til at arbejde med. Så skal vi hente den der sovemaskine, der holder her til højre der.